for satan. Ej, de er begge to usynlige. Det er russer, Karl. Ja, det er det. Ej, det der, Nico. Det er ikke ordentligt. Fuck. Mate. Det er det ikke. Det er Nej, nu er det irriterende. Nico. Ej, fuck, nakkede jeg den ikke? Nå, jeg tror det var den, der gav 2 skade. Lort. Hvor klar. Nej. Nej. Ja, Nico, gå væk. skal se. Jeg har hørt det, mand. Ja, du Okay. gav alle mine pets. Du gav Nico, alle mine jeg pets. kan ikke lide det, Nico. Kan jeg ikke. Så... Jeg ved ikke, hvilken skal nakke, altså. Kloven, Karl. Det var Du alligevel gav det. alle mine pets, det der shit. Det er det. Næste runde. Jeg skal i seng efter den her. Hvornår skal du i seng, siger du? Efter den her. Nej. Jeg håber, jeg må komme i seng 9:30. Hvorfor skal du så tidligt i seng? Jeg ved det ikke, min. Far. Sådan. Karl, Eller flyg. ikke tidligt. Karl, Jeg flyg. plejer bare at sige tidligt. Hvorfor? Lige jeg siger det. Lort. Jeg må have en tavle på banen. Ej, hvor var du nederen, mand. Ja.